Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag står vi her i Jyllingecenteret. Sig hej, Malle. Og vi skal lave en video, hvor pigerne låner mit dankort i 30 minutter. Lad os se, hvad pigerne får shoppet. Jeg tør næsten ikke tænke på dem. Jeg er bare med at optage og ser, hvad mit dankort går til. Spændende, Malle, hva'? Hvor vil I starte hen? Matas, jeg sætter tid på uret lige nu. Vil du lige trykke på mit ur, så vi kan se, hvad klokken er, for jeg har kun 30 minutter. 14:24. Så hvad bliver det, Malle? Skal vi ikke bare sige, at jeg har til klokken 15? Ej, det er lidt for meget. Nej. Vi siger 5:53. Vi går i gang lige nu. Klokken er som sagt 3:05 om eftermiddagen. Jeg følger efter Malle og Fia, som har mit dankort, som sagt. Jeg gruer lidt for, hvad pengene skal gå til, men det er dem, der bestemmer en halv time. Så 3:05, der slutter det. Står de i kø og ikke betalt, så skal de selv betale for det. I skal ind her, Pia. Nej, så er vi i Matas. Og Pia, husk at bruge med kort fornuftigt, ikke? Når jeg smager købt ting, I har brug for. Og ikke bare fordi det er sjovt at låne mors dankort, hvad? Hej. Må jeg se? De der to er nye, og den der tre. Åh, de er flotte bare. Der er mange, der er nye. Ja. Ja. Er det der bare gennemsigtig neglelak, eller er det det der? Åh ja, du vil gerne have noget, der forstærker din negl. Hvad er det? Det er sådan nogen, så det ikke knækker så hurtigt. Ej, må det vil jeg også have? Må det vil jeg også have? Ja, det er sådan noget. Jo. Så ja. Er du sikker, mor? Nej. Vi spørger damen, men jeg tror, det er sådan noget, der forstærker din negl, så de ikke lige knækker. Jeg tror altså, jeg skal have den i lyserød. Mor, er det ikke bare noget? Vi spørger damen over ved kassen. Nej, jeg tror, det er noget, der holder lidt på neglene, så de ikke knækker så hurtigt. Husk, at tiden går jo. Jeg har jo 30 minutter, og hvis I skal ind i andre butikker og shop, så skal I jo nok ikke tænke så længe. Skal I have mere? Hvad har du valgt, Sofia? Et par af de her. Ja. Må jeg lige se dem? Jeg kunne ikke se dem rigtigt. Ja. Så tror jeg ikke, jeg vil have. I siger, at I skal ud her fra en anden butik, eller I skal kigge mere herinde i Matas. Ja, kan jeg godt forstå, Malle? Du kan også tage den lyserøde som min, så både holder, gør den neglene stærkere, og de ikke knækker, og så er der lidt farve i. Du tager bare, hvad du vil have, du har mit kort. Her også, Sofia. Hvad er det her? Jeg ved ikke, det der glimmer i. Mor, hvad er det her? Det er sådan noget, der gør, at det negle ikke knækker så let. Jeg skal bare have lidt farve i. Jeg vil have den her. Jeg vil have den uden farve i. Ja, må jeg skynde jer over til kassen. I får mit dankort herovre, fordi hvis I skal ind i andre butikker, så går klokken. Ja, vil du lige se, hvad klokken er? Vi skal lige se, hvor meget tid I har brugt. Prøv at trykke på mit ur, så kan vi se, hvor meget tid jeg har brugt. Hej. Er det der neglelak? Er det noget, jeg kunne bruge? Papirerne klar til at gå videre til slikbutikken. Og der er faktisk kun gået, hvad, Malle? 7-8 minutter? En halv time er faktisk lang tid at have med dankort, er det ikke? I kan nå i mange butikker. Må jeg se, Sofia? Wow. Nå, hvad vil I vælge? Jamen, nu må vi jo vælge lige, hvad vi har lyst til. Det er jo det. Sodavand. Jeg tror ikke, der er nogen kurve herinde, men har de fået citron? Ja, Malle, hun skal... Og appelsin. Skal jeg holde den? Altså døren? Ja. Sådan. Så jeg skal de her. Skal I blande slik? Nej, tak. Skal I bare betale videre næste butik? Ja. Okay. Se, hvad er det? Det er så en slikkepind. Ja. Hvad med dig, Malle? Der er ikke noget, du skal nå her. Jeg skal have et. Det kan jeg godt forstå. Der er altså også meget spændende slik. Skal vi stille os i køen? Ja, det må I hellere. Tiden den går jo. Hvad var du fandt, Malle? Var det nudler? Er det stærke, Malle? Nej, hot chicken. Er der mere, I skal have, inden vi går ud? Nej. Er I sikre? Ja. Ej, I er meget beskedne, synes jeg. Sofia, hvor vil I så her? Netto. Nu er pigerne i Netto, og I har cirka 20 minutter tilbage. Så de er rigtig søde pigerne, altså hvis det var mig, jeg havde løbet rundt fra butik til butik. Jeg tror, jeg havde flået ned fra hylderne. Så de er altså bare så beskedne. Men jeg sagde også, I skal kun købe det, I har brug for. I skal selvfølgelig ikke flå jeres mor helt. Sofia, I har 20 minutter tilbage. I har kun brugt 10 minutter på at købe negle og slik, så nu går vi ind i Netto. Det var meget, vi havde brugt på bare
Jeg synes faktisk, I når ret langt på 30 minutter. Jeg er spændt på, hvad I skal herind og have. Vent. I kan bare lægge oven i her det. De japanske sodavand, du kan binde knude på posen, ikke også? Og så lægge ned i. Så ved de i hvert fald, at det ikke er noget, der er købt herinde. Den vej. Og så bare lægge ned i, ikke? Nå, Sofia, hvad er det, du går efter? Hvad for noget? Ja. Hvad går du efter? Ej, hvad er det? En hund, det er skudsmælås. Nå, ej, er der skudsmælås i Netto? Ja, mor, de er kommet, det er nye. Ah, men tænk, så er det jo godt, I har med dankort, hva'? Skal jeg bare lægge mig ned? Ja, ja. Mor, jeg synes, jeg kigger til det her. Wow, Malle, hva'? Ja. Vidste I godt det? Ja. Det overrasker altså mig. Jeg har jo ikke over med far, så jeg vidste godt. Jeg har været her i dag tidligere og handle ind. Jeg har altså ikke lagt mærke til dem. Mor, hvis jeg havde så skæld som Malle har, så ville jeg købe sådan nogle her. Jamen, jeg må købe lige, hvad I vil. Jeg har et dankort i 30 minutter. Nå, du har ikke sådan skab til boiler. Jeg vil gerne have sådan noget med boiler. Nå, man kan sagtens. Jeg vil da også bare benytte mig af dankortet. Jeg vil da også bare læse ned i kåren. Du skal da bare gøre, at minutterne går. Wow, Malle, hva'? Selvfølgelig. Altså, hvis det var mig, der havde min mor og fars dankort, så havde jeg altså også shoppet amok. Jeg har ikke nogen i forvejen. Hvad skal vi så efter nu? Jeg har den der. Malle, jeg har købt regnudler til dig senere i dag, dem tidligere i dag. Godt. Sjovt nok, så troede jeg, Malle og Fia ville gå meget mere amok. Jeg ved ikke, hvad de koster. Vi gemmer bongerne, og når vi kommer hjem til far, så viser I, hvad jeg shoppede. Og så regner vi ud på bongerne, hvad jeg brugte på en halv time ved at bruge mit dankort. Legetøj leger I ikke så meget med mere, vel? Nope. Sofia, der er altså sådan et brageæg, det er ikke dig? Nej, nej. Hvad? Skal vi gå videre? Ja, jeg falder efter jer. Skal I ikke shoppe is? I elsker da is. Hvorfor køber du den ikke? Du har med dankort. Alt hvad du kan lide jo. Ej, jeg synes faktisk også, den er cute. Den er cute til... Er det en kunstig blomst? Ja. Nej, jeg har så mange blomster. Hvor kan den være? Jeg ved det ikke. Sådan der. Jo tak, jeg vil faktisk... Ej, jeg skal ikke have nogen. Jeg har den anden. Det er snart jul. Jeg skal til at have julepynt fra. Toilette. Hvad er det? Duftlys. Nå? Den vil jeg gerne købe til toilettet. Okay, okay. Ej, hvor I shopper, hva'? Du kan gerne sælge lidt her. Kan godt være lidt til mit værelse. Ja, ja. Altså, jeg tror, at den ene vil jeg have til mit værelse. Jeg tror, jeg glemmer, I har mit dankort, Malle. Ja. Tag noget mere iskaffe. Jeg har altså købt til dig i dag, men du elsker iskaffe. Nej, den... Tiden går. Klokken slår. Malle, slik. Slik. Jeg skal have to. Kender ikke, at du køber dig bare. Look. Så hold da op. Var sikke en dag i dag. Sikke en dag i dag, hva'? Ja, den sådan video vil jeg gerne snart lave igen. Må jeg se? Det her, det er gifle med vaniljekræmen. Hold også skyld mig over. Og det har taget hvad? De var egentlig dyre. Det skal du ikke tænke på. Skyld dig på den. 41. Skyld dig på den kurs, kan jeg? Tiden går. Så fik vi betalt i Netto. Er I glade, piger? Ja. Og ja, jeg kan slet ikke regne ud lige nu, hvor mange penge. Og vi fik tændt dit dankort. Så jeg tror lige, når vi kommer hjem, så viser vi far, hvad I har shoppet, og så viser vi bongerne, og så viser og vi følgerne, hvor mange penge I fik brugt på 30 minutter, ikke? Ja, altså vi brugte 800 netto. Vi er for at regne sammen, når vi kommer hjem. Vi kører hjem til far og viser ham det. Hej, nu skal du se, vi har lavet en video, der hedder Pigerne låner med dankort i 30 minutter. Okay. Og jeg lover, at de har shoppet løs. Ja, det kan og nu skal vi ind og vise dig, hvad de har shoppet, og så skal du regne sammen, hvor mange penge de har brugt. Ja, okay. Jamen, Sofia, hun elsker jo blomster. Jeg har også noget af min taske, jeg har shoppet. Og faktisk, jeg skal finde dig. Ja, der er en speciel en, hva'? Ja. Den er sød, ikke? Jo. Er den rigtig, eller? Nej, den er kunstig. Kunstig? Ja, okay. Jeg kan se, hvis du kigger ordentligt på den der. Den er meget sød, synes jeg. Pigerne jo lige vist dig, hvad de har shoppet, og ja. Bongerne, og... Ja, hold da op. Starter I med at tage tingene op og vise far det? Ja, jeg er klar til at se. Ja. Jeg er meget spændt på at se, hvad skal I ikke vise, at I først var i Matas? Ja. Og hvad købte du? Jeg købte de her to sæt negle, og så købte jeg sådan her, som mor også har, som styrker neglene, så de knækker sig lidt. Åh, oh, det er smart. Ja. Ja. Og jeg købte den her, uden glimmer, men mor også er klimmer. Ja? Ja.
Og næste, ja. Det var slikbutikken. Wow, jeg håber, vi har nogle happy kids. Jeg tror bare, de er trætte. De har været i skole hele dagen. Og vi har ikke rigtig fået noget vådt eller tørt endnu. Men jeg vil sige, de nåede en hel del på 30 minutter. Jeg vil sige, de var ikke så grådige, som jeg troede, de ville være. Okay, var det mig, så havde det jeg løbet. Glad for. Så havde jeg løbet med butikkerne. Nå, men vi stikker. Må jeg se. What? Hvad er det? Rigtig stærke nudler. Monster stærke nudler. Men, ja. Nå, med ost. Det skal vi da også prøve at lave en video med en dag, Malle. Nå, det er spændende. Er det bare ikke af vand? Ja. Åh, nej, det var ikke. Og japansk sodavand. Okay. Ja. Det er min. Eller vent. Vi har begge to den samme. Det er derfor, at det er det. Og det er da altid noget, jeg ikke har fyldt hele posen op. Ja. Med, Det der, den her. Og så har jeg ikke meget. Der er kommet nogle nye fra. Ja. Er det, er det denne, den her? Og så skulle der gerne lægge en bombe ned i. Ja, det der var nede, ja, det gør der også. Sådan, der er et bombe for Matas. Er det ikke for Matas? Ja. Og så er der bombe for... Så kan far regne ud til sidst. Jeg tror, bomben ligger nede i Netto-posen. Ja. Det var det her, de shoppede i Netto. Jo. Malle eller Fia, hvem vil tømme Netto-poserne? Det gør du, Thomas. Det gør jeg. En squishmallow. Ja, de havde helt styr på, de havde squishmallows i Netto. Hold da op, mand. Er hele posen fyldt med squishmallows? Ja. Jeg tror, det var dejligt at benytte sig af vores dankort. Ja, det kan jeg da godt forstå. Og en lille koala. Ej, den er sød. Og det er også nemt. Altså, jeg synes faktisk, at børnene var ret beskedne. Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Ja, men det er nogle... Duft. Duftlys. Eller andet. Og det der med. Altså, Sofia faldt over dem i går, da jeg var i Netto. Og det der mine. De kan godt lide sådan nogle duft. Er du til toilette eller værelserne? Ja. Mine er til toilette, fordi jeg har allerede træ. Ja. Og det der var mere squishmallow. Ja. Og mere squishmallow. Ja. Og mere squishmallow. Og det var også... Nej. Nej, hvor cute. Ej. Og det er fint. Cute. Der kan jeg altså godt forstå, at jeg elsker squishmallows. De leger jo heller ikke, og det er Malle, der godt kan lide den der. Og Malle, de leger jo heller ikke med så meget legetøj, så... Nej. Squishmallows er egentlig det eneste. Og hvad søren? Der er lidt til hundebasserne senere. Den havde Sofia også været på i går. Nå, der er vanilje i saven. Ja, og Ben & Jerry. Ja, dem har de taget. De er jo lidt peber, men... Og det er mine. Oreo. Ben & Jerry's, det er også lækkert. Oreos. Hvad er det her? Det er et krus, jeg har købt til dig. For pigerne, hvor der står verdens bedste far. Det er verdens bedste far. Ej, er det fint. Det lagde jeg ned i også. Nej. Jeg ved ikke engang, om pigerne nåede at se det. Nej. Men tak, piger. Så er der kinder overraskelse. Ja, det er vist Sofia. Og en kinder mere. Det er også min. Er det også din? Hold da. Og iskaffe. Ja, Malle elsker iskaffe, så jeg sagde, at Malle så skønt dig at tage. Ja. Og ja. Skulle der være en bong? Ja, ellers så har jeg den. Så skal vi se det spændende, og det er Thomas. Thomas skal til at regne ud, hvor mange penge pigerne har brugt på 30 minutter ved bord af mit dankort. Ja. Du. Og nu regner Thomas ud, hvad I har brugt af penge. Jeg er lidt spændt. Cirka... Tralala! Cirka 1400 kroner. 1400 kroner? Ja, 1400 kroner. Ja, jeg synes egentlig også, at det er okay med 1400 kroner, ja. Pia. Jeg synes faktisk, I har været beskedende. Hvor er din plante hen, Sofia? Den er derovre. Nå, den skal der lige med. Den skal der lige med ind på bordet. Men den har vi jo trukket fra i bongerne. Så 1400 kroner fik pigerne shoppet for. Det er og, det, men det kunne godt være værre. Ja, ja. Nu skal vi bare sidde og hygge lidt, ikke? Med lidt is og slappe af. Var det sjovt, Malle og Fia? Skal vi prøve det en anden gang? Ja, jeg anbefaler. Jeg anbefaler det for folk derude. Skal vi prøve det en anden gang? Ja, det er thumbs up. Tak fordi I så med på den her lidt sjove og anderledes video i dag. Jeg håber, I synes, den var sjov at se. Gør det bare lige til jeres børn derude, man kan få alt, hvad man drømmer sig om. Husk at abonnere og tryk på klokken, så får I en besked, hver gang vi laver en video til jer. Og husk at like video, hvis I kan lide denne her type videoer. Tak fordi I så med. Hej hej.